hedder Lille Lykke. Lykke er en dansk-fransk gavhund. Hun er 6 år gammel. Og hun skal finde ud af, men hans bedste ven, det er Trisse. Trisse! Trisse! Hej, Lykke! Hun er en meget blid lille pige. Hun sover bare masser af kærlighed. Og hun er super smuk og super kærlig. Hej! Og Trisse, hun er lidt nervøs i dag. Trisse, skal du komme ud og sige hej? Trisse! Yeah. Hun er en snavs- og labrador-blanding, og hun er 4 år gammel. Og begge to elsker hinanden virkelig meget. Så kom og mod de to, de er bare så glade og så dejlige.